Velkommen til Hipsterhjørnet. Vi sidder her i vores campingvogn lidt syd for Køge sammen med Thomas. Og Thomas, du er jo nok Danmarks mest talentløse musiker. Jamen det var mig, der lavede introen lige der. Skal vi høre den igen? Ja, lad os lige høre introen, ja. Og Thomas, det du vælger... Ja. Thomas, du vælger jo simpelthen at bruge instrumenter, der er rundt omkring dig. Hvilket faktisk slet ikke er instrumenter, men bare døde objekter. Så vigtigt, ja. Og nok det du er allermest kendt på, det er jo din abe jo. Min abe? Ja, min abe. Jamen den er jeg glad for. Det var en... jeg kan tydeligt huske det, så var det lige for en halv time siden måske, at jeg købte min abe. Ja, du begyndte lige for en halv time siden. Vi fangede dig jo lige oppe i Superbest. Ja, det var det, jeg købte. Det var faktisk mit aller yndlingsinstrument. Og I er allerede ved at få et bånd jo. Det kan man jo tydeligt se. Et bånd? Ja, et bånd jo. Altså et venskabsbånd. Ja, et venskabsbånd, ja for helvede. Selvfølgelig. Jamen altså, jeg regner med min nye plade allerede kommet ud i morgen. Ja. Med abe. Og jeg synes du snakkede om, at skulle hedde Girl Wife No Other Boogie. Faren har bygget bare myself den med den helt nye single Telt. Hvad fanden skal vi bruge det til? Jamen altså, det var vores... vi snakkede om det frem og tilbage, men vi vælger, at det kalder vi den nok ikke alligevel. Hvad kalder I den så? Altså, vores duo hedder Duen, der sparker røv. Ja. Det er vores duenavn. Ja. Og jeg tænker lidt på det første nummer, det hedder Klap dine hænder, som var du en abe med to bækkener i hånden. Ja. Kan vi få en smagsprøve? En smagsprøve på Klap dine hænder, som om du var en abe med to bækkener i hånden. Ja. Er I klar? 3, 2, 3, nej! Okay, undskyld, ja, selvfølgelig. 3, 2, 1 nu! Ja, det lød jo utrolig smukt, altså, men hvad nu, det er Monkey Records, der du har haft kontakt til? Nej, det var ikke helt alligevel de dårlige forslag. Okay. Nej, det er records som Niels Andersen. Okay. Niels Andersen, ja, og Niels Andersen, han er fandme en dygtig fyr. Han har lavet numre som, hvad kan man sige, det er sgu svært lige at komme på, ikke også, men han er bag alle de gode. Ja. Alle de gode, ikke også. Okay. Ja. Vores tekniker går lidt i baggrunden og fniser en lille smule af det Thomas siger. Men vi ved altså godt, du er jo totalt talentløs jo. Ja, fuldstændig. 100p. 100p. Men altså, jeg ønsker alt held frem i tiden, og I er lykke med plads. Skal jeg lave en udbygning nu? Så 3, 2, 1!